Vi begynder at gå langs museets mur mod højre. Kan du se de der tre buede porte i den gule mur foran domkirken? Skildpadden trækker os derhen. Foran os kan vi se, at der inde bagved er en lille åben dør, som fører ud til domkirken. Skildpadden vandrer derhen og igennem døren. Den hopper ned ad trinene og drejer ind til højre, ind igennem porten. Den vugger afsted på brostenene og trækker os hen imod det midterste af de tre brønddæksler, som er nedsænket i brolægningen. Når du kommer derhen, så skal du lige stoppe op og blive stående. Midt i dækslet er der en stjerne. Skildpadden sætter sig dekorativt midt på stjernen, som om den vil være en del af mønstret. Den skjold klæder de rustne farver i metallet. Den trækker hovedet til sig, og kroppen ligger nu som en oval oven på dækslet. Hvis du nu løfter blikket og kigger lige ud, igennem porten i den røde mur længere fremme, så kan du se Roskilde Fjord. Prøv lige at blive stående et øjeblik og nyd udsigten til havet. Men hov, nu vil skildpadden have, at vi fortsætter med domkirken på venstre hånd og havet ud til højre. Vi skal bare blive ved med at gå, indtil vi kommer til en hvide bygning, hvorpå der står et fællopalæet. Når du kommer hen til hegnet der, skal du stoppe op og høre historien til ende. Paris. Jeg kom gående ned af Boulevard Haussmann, læsende i Turen går til Paris. En velklædt herre nikkede anerkendende i min retning. Madame, vous êtes jolie intellectuel, sagde han. Jeg smilede venligt og fortsatte i retning mod stormagasinet Lafayette. På et gadehjørne sad en blond tigger med et bulet papkrus foran sig. Han var iført en t-shirt påtrykt teksten Game Over. Selvom han havde en hvid papirkokkehue på som solhat, var hans næse helt rød, og han sad med et fjodet smil, som antydede, at han ikke helt havde forstået situationens alvor. Indgangen til det fine magasin var blokeret af tre store turistbusser. Det myldrede med asiatisk udseende personer, som jeg i første omgang antog var japanere. Inde i bygningen var de overalt. De talte højt og begejstret med hinanden. De stod i grupper på 10-15 stykker omkring rejselederen, som rakte kulørte brosyrer ud til de ivrige hænder. I afdelingen for accessories havde de fordelt sig ved alle stande under den smukke gamle hvælving med glasmosaikker. Til min store overraskelse var ekspedienterne også asiater og konverserede kunderne på disses eget sprog. Jeg fik øje på en fornem læderpung, som havde samme facon som et revolveretui. Den franske ekspeditrice tog den og viste mig, at der nede i pungen lå en lang guldkæde, som kunne monteres i guldbøjlen til låsen. Således at man kunne bære den over skulderen eller på tværs hen over brystet som et rigtigt våben. Jeg spurgte hende, hvorfor der var så mange japanere i varehuset. Madame, det er ikke japanere, det er kineser. Hendes stemme kunne ikke skjule en smule frustration. De kommer for at købe franske mærkevarer, som man ikke kan få i Kina. Især Chanel er de interesseret i. Rejseselskabet får store rabatter til deres gæster, fordi de skaffer så mange kunder. Af samme grund er blevet ansat en masse kinesiske ekspedienter, fordi kineser kun taler kinesisk. Jeg overvejede et kort øjeblik at købe pistolpungen, men mærkede, at jeg skulle på toilettet og skyndte mig videre. Da jeg endelig fandt dametoilettet, opdagede jeg, at også der var der en lang kø af kineser. Da det blev min tur, var toiletrullen helt tom. Jeg sad en tid og ledte i min håndtaske efter papirlommetørklæder og lyttede til de høje kinesiske kvindestemmer gennem døren. Vi er nu nået til det hvide hus, hvorpå der står Otfellopalæet. Skildpadden vil have os med ned ad den vej, som ligger til venstre for Otfellopalæet.